og velkommen til vores fyrværkerivideo, vores fyrværkeri 2014-2015 part 2, og vi er PureLevers, og ja, vi vil ellers bare gå i gang. Yes. Fra Grand Cru Action har vi det her bomberør her, med 5 skud, og der er 32,5 gram krudt. Ja, hvad er det, en halv meter eller sådan noget? Ja, lidt over. Ja. Og det var fra Grand Cru, der koster 240. Ja, og så har vi et bomberør her, som I kan se, fra Grand Cru Premiere, som koster 480. Og der er 5 skud i, og der er nemvægten det er 42. Ja, 42 gram. Det er fint med sådan en bomberør værd, synes jeg. Og så har vi været ude og ude at købe noget fra noget i Bilka. Og de var jo så smart dumme sig, så da vi skulle købe et, så havde de kun scannet en ind, og så gik vi ind i information og brokker os, og der havde vi allerede fået en batteri. Så idioten, han gav os 2, så vi havde 3. Men det er jo ikke nok herovre. Det var deres tilbud der om lørdagen, hvor man kunne få 2 for ens pris. Ja, 2 for ens pris. Så det var 100 kroner for 2 batterier. Det synes jeg, det er virkelig godt. Og der var 207 gram ned i minus. Jo, ja. Og jo, det er der. Og der er 25 skud, der eksploderer i flotte sølv blomster. Og det er altså godt at være sådan en lille batteri. Ja. Og så har vi, her har vi fra Grand Cru Premiere sortimentet et Morlane Du Hard med 9 skud. Og det er det klassiske, det havde de også sidste år. Det jeg synes Grand Cru de dårlige til, og hvad jeg har lige brugt, det er, at de giver tingene rigtig dårligt pakket ind, fordi for eksempel det her batteri, de er gået op her, og det er rigtig kvæstet rundt omkring, det kan man også se i de andre, vi kommer til senere. Ja, men det er meget sjovt at lave små spanske knald af. Så har vi også Grand Cru vinkelskudsbatteri Jura her med 98,5 gram krudt i. Ja. For Premiere sortimentet. Yes. Og der er et lignende, som vi havde før, bare et Brunello med 7 skud. Så har vi et lille batteri her med 16 skud i. Også et helt almindeligt fint batteri med 81,9 gram krudt i. Det er også helt fint. Men det er Grand Cru faktisk meget god til at lave i forhold til Sheehan, synes jeg. Fordi de går meget tit ud af siderne og sådan noget. Det gode af dem, jeg synes, det er, at de siger meget højt bange, faktisk. Ja, de giver en god lyd op i luften. Ja. Her har vi 2 små batterier, rigtig små batterier. Det er Reserve og Classico, og det er begge 2 med 16 skud. Og hvad de indeholder i nemgram, det er 43,5, eller et lille lidt her. Det er rigtig godt. Og de er gode, som sagt, som jeg også sagde i den anden video, sådan nogle her små batterier, de er faktisk rigtig gode. Bedre end de ser ud til. Ja, og så har vi tre fontæner fra Grand Cru Action, Møller fontæner med 84 med 7 gram krudt i. De er også okay flotte. De kommer helt op i 3 meters højde. Det er godt nok. Ja. Så har vi et Madbæk batteri her. Ukostor, fin størrelse. 25 skud, og der er kraftig batteri med kæmpe palmer i smukke farver. Her er der 258,5 gram krudt i. Det vil faktisk sige, det er ikke så meget at være i sådan et stort batteri. Måske sådan noget størrelse lidt, men det kommer vi jo til at se. Og så det største batteri her, vi overhovedet har, med 274 gram krudt i og 28 skud. Yes. Yeah. Også fra Grand Cru Premiere. Ja, og så vil vi ellers gå videre til raketterne, og der har vi jo de normale Garros raketter fra XO-sortimentet, og der er de små 21,8 gram i, og man kan høre det, hvad der er i. Så der har vi Stevns Klint. Det er og bliver en klassiker. Alle køber Stevns Klint. Ej, det gør alle ikke, men det burde de i hvert fald gøre, hvis de ikke gør det.
Og der er 28,8 gram i, ikke? 27,8 gram i. Og som I kan se her, det er lige til kameraet. Dem har vi altså mange af her, og der er også lidt af det andet, men flest end. Jeg har købt, hvad købte jeg? 7 pakker? Og ikke 6? 6 pakker. Yes, og så har vi den store Grand Cru raket med 28,8 gram krudt i. De er også helt fine. Og så 4 klokken 12 raketter, hvis man kalder det. Ja. Og så en stor 3-tommer kugleraket for premieresortimentet, hvor der er 43,8 gram krudt i, som vi kan se her. Det er jo nok den største raket, du har. Ja. Jo, og så det kan faktisk godt være, at der kommer en til part ud af resten af mit fyrværkeri, for det her det er kun en part af mit. Jeg skal ud i, det ligger i Fællesmark, ude i udkanten af Næstved, hvor der er en fyrværker, der holder fyrværkerishow en gang om året, og det er kvalitetsfyrværkeri, og de har et bestemt sortiment til, jamen, hvad mener jeg, 900 kroner eller sådan noget. Og der er sgu lidt af det store, det vil jeg kalde klokken 12 sortimentet, og det får I sgu nok også til at se lidt af. Men ellers så må I have en god jul og godt nytår. Og, så kommer der nok nogle test ud her senere. Ja, og like og subscribe og skriv kommentarer, hvis I vil have lidt testes af nogle ting, som vi ikke allerede vil teste. Ja, og som sagt, der kommer nogle testes ud af de batterier. Men Vi ses. ses.